Hej folkens! Velkommen tilbage til os, der skal prøve at overleve. På en enkelt blok, og hvor der ikke er noget lys. Og ved du hvad, fordi der ikke er noget lys, så laver jeg lige nogle fakler. Og jeg spiller sammen med 482 bloks. Jeg troede, det skulle faktisk til at fortælle som om, at jeg er en random, du sidder og spiller sammen med. Jeg var faktisk lige ved at blive snydt, og jeg sidder i dag og spiller sammen med Robin snydt. Hvad? Og så lader man bare sådan en rigtig formel introduktion. I dag sidder jeg og spiller sammen med Robin Madsen. Og i går, eller sidste gang vi optog, der blev der jo lavet en masse, og vi har også lavet lidt mere. Kunne se, vi har lige udvidet lidt her, og vi har lagt noget træ, som jeg kan gå på. Noget træ. Og så er det kommet til næste level. Vi har fået sne. Jeg synes allerede, vi har nok sne, hvor vi bor nu. Ja, det var jo snede. Det var det, du sagde. Du sagde, ej, nogle eksperter mener, at det ikke kommer til at sne nogensinde igen. Det er fordi, igen. Jeg har læst en artikel om, at der var nogle eksperter, der havde sagt, at der ikke ville komme til at sne fremover. Så fordi... hvor er alle stenene henne? Jeg har en masse ting, jeg er i gang med, så besøger kysterne fint. Ikke selv den der. Det er alt for tæt på. Creeper kommer til at springe med luften. Ja. Okay, du får min sten her. De ligger i den der kist. Godt. Mange tak. Så kan jeg nemlig lige lave en... Når placerer kisten i et andet sted, så. Jeg laver lige en skovl, nemlig. Vil du ikke lave en ny pickaxe til mig? Bam. Skal du have en ny en? Hvorfor kan du ikke bare lave det selv? Fordi jeg er gammel, jeg er vel. Hvad er det, du prøver at sige? Jeg vil jo processe det i et lille sekund der. Hvad er det, du prøver at sige? Jeg ved det ikke. Ej, sorry. Det var min indre djævel, der kom fra ham. Det var din indre dæmon der, men det må jeg sige. Jeg tror det. Jeg synes, der er måske for meget mellemrum. Mere dirt. Dejligt. Der var ikke noget, der bare skriger. Dirt. Mere dirt. Jeg vil gerne have noget pynt der. Hvad kunne være flot til at pynte? Jeg vil ikke have en kage. En kage. Vi kan godt bruge en kage. Ja, til dig, der er det, man gør for at pynte noget. Man ligger bare en kage. Ja. Jamen, gør. Ved altså, kager er da fine, men... Kager er da mega fine. De er flotte. I hvert fald dem, som hey, vi har fået en uld. Ja, vi har fået en vose. Den kan vi få som kæledyr. Cute. Har du set det store, fede træ, der også er spawnet? Ja, nice, ikke? Yes. Så kan vi få noget mere, vi kan gå på. Så får vi mere, der er også et herovre. Kan gå på. Det begynder at ligne noget, det her. Vi kunne stå godt have brugt det vand. Ja, yes, hvis det var ærgerligt, du skal dage med vandet. Det var godt nok irriterende, at du døde med vandet. Mig? Jeg synes, at vi alle kan huske, det var Sammy, der faldt ned og døde. Mig? Ja. I skal ikke tro på ham. Han lyver. Han er imposter. Så I kan allerede høre ham lyde lige så stille. Se hen. Hvad er det? Hvor er den grim? Den har ikke noget ansigt. Væk med dig. Sådan der. Smut. Fy. Du er ikke velkommen her. Du smider ikke ud over kanten, vel? Hvorfor? Hvad er det nu, skeletter de har? De har knogler. De har grimme ansigter. Hvad kan man bruge bones til? De har grimme ansigter. For eksempel give det til ulven for at blive kæledyr med den. Så vi kan aldrig blive venner med en ulv. Nej, du har lige smidt ud over kanten. Man kan for bone meal. Jeg burde gøre din Minecraft-figur mere sur, så sur du altid. Wow. Hold op, hvor er du bare sej, hva? Hvad? Hør, jeg er så sjov. Hvorfor skal du være sådan mod mig? Hvorfor skal du være sådan her? Se nu, hvad du har gjort. Se nu, hvad du har gjort. Du er dum. Der er to æg. Nej, dum. Okay, så den her kiste, der vil være fint. Gider du lade være med at gå så hurtigt? Jeg vil lige sige, jeg har ikke gjort noget. Hvad har du gjort? Den kylling der, den instant yeetede bare væk. Den var sådan, nope, I don't wanna live here. I don't want that. Måske skal jeg også til at være passe på med, hvad jeg har på mig, fordi... Nej, virkelig. Hvem skulle have troet, du også måske skulle passe på? Ja. Jeg taler til dig, Sisk. Okay, jeg laver en kiste der, hvor jeg bare smider alt i, der er nyt. Alt det, jeg har fået. Jeg
putter ting i kisterne. Kunne vi godt... Ja. Skal vi gøre det der område der større? Altså, vi vil jo gerne gøre alle områderne større. Right, jeg gør det der område der, du går på der. Det gør vi større. Oh, det må du gerne. Meget gerne. Gør det meget større. Meget, meget større. Ikke bare lidt større, men meget... Kæmpestort. Så stort, at man... Det ved jeg ikke. Stort! Kæmpe læske! Det er ligesom, når man hører ordet læskedrik. Det lyder så det lyder underligt. Sådan, altså, på en eller anden måde lyder det rart. Sådan læske. Det lyder som sådan, at det rigtig sådan slukker tørsten, der bare sådan... Det er som, man får sådan følelsen af, så nu er jeg ikke tørstig længere. Ja, det er jeg blev læsket. Jeg blev læsket. Gennelæsket. Det lyder som en eller anden vemmelig sygdom. Jeg er blevet læsket. Jeg blev storytime. Jeg blev læsket. Den gang, jeg blev læsket. Det lyder faktisk lidt slemt. Hvad hvis man nu laver området til for eksempel køer og sådan noget herover? Åh, så de får lov til at så gå på træplanker. Nå, det så, tror jeg måske også er rart for deres hove. Altså, så får de jo ikke noget græs. Nå, så må vi jo fodre dem. Nå, nu ved jeg godt, køer kan være ligegyldigt. Det er mere får, de skal have græs for at lave uld. Nå ja. Kan man så ikke sørge for at lave et lille område, hvor der kun er dirt eller sådan noget? Jamen det er det, vi kan bare lave et lille dirtområde det her. Det ville være rigtig hyggeligt. Det ville være meget nydeligt. Det ville faktisk i det hele taget være meget nydeligt, hvis alle områderne faktisk kunne få dirt. Så de alle sammen fik lidt kærlighed. Det er måske lidt synd, hvis de alle sammen kun kommer til at gå på en stykke ting. Så vi har 22 dirt liggende der, og så har vi også en masse i de andre. Okay, så, yeah. Så hvis nu vi laver nogle nye... Og så laver jeg måske... Har jeg flere hår? Ja, jeg kan lave lidt mere fence, så vi kan lave noget fence derovre. More fence. Har du også set, at jeg har lagt tingene sådan lidt mere i orden i kisterne? Ja. Nice. Ja. Sami kan skam godt, når hun... Ja, Sami kan godt. Nogle gange kan Sami... Hvad? What? Hvorfor blev du stille? Hvorfor går den ud over kanten? Jeg går ikke ud over kanten. Det er lige skelettet. Her. Nå. Arrow of slowness. Ooh, what is this? Så du har lyst til at gå langsomt? I have never seen this before in this. Nobody has ever done that. Nobody has ever had an arrow of slowness. Have you ever had an arrow of slowness? Have you ever had an arrow to the knee? Have you ever had a dream? No. Nå, okay. Du drømmer aldrig. Nej, jeg drømmer ikke. Du drømmer faktisk jeg aldrig. Jeg drømmer ikke. Jeg har ikke behov for at drømme, fordi min drømme er min virkelighed. Er det en god ting, eller er det mareridt, du så får? What? Nej, det er en god ting. Det er sådan lidt like, du ved, man har ikke brug for at drømme, fordi jeg bare får det hele i min virkelighed. Jeg er drømmen i sig selv. Jeg er selve drømmen. Okay. Så herover af, hvor langt hen skal det være, det sted? Okay, hvis nu jeg stiller det herover af, så er der et godt stykke hen til det. Jeg ved ikke engang at sige noget, eller blive enig med dig. Jamen selvfølgelig ikke. Din mening er ubrug. Hvad? Okay. Okay, vi kan faktisk godt lidt sejt. Så lægger har... vi deres ting lige har gravel. Har du gravel? Eller... Er det alt cobblestone, vi har? Ja. Hvor er resten? Det er alt vores cobblestone. Jeg har i hvert fald ikke kunnet finde andet. Virkeligt? Jeg har ikke kunnet finde andet. Har vi så lidt? Apparently. Ja, fordi jeg tænkte på, så kom vi ind i pynt. Vil du pynt? Sådan så, det var lidt pænere, de der steder, de bor på, men... Yeah, gør det! Men... Bare pas på, at du ikke falder, når du gør det. Vent lige, der er glas. Det glas, der er... hvad hvis nu man... Okay, fordi jeg har nemlig lavet nogle ting nu. Jamen, jeg tænker, kunne det ikke være sejere, hvis der var sådan, så der var måske sådan en stenkant rundt om af smooth stone? Jo, det kunne jeg faktisk godt se fungere. Rundt om køerne steder er det? Det ville ikke være en dårlig idé med sådan noget smoothie stone. Bare sådan, så det ikke bare ser så basic ud. Så du vil gerne have smoothie stone? Ja, sådan, så det ikke ser så basic ud. Det kan jeg godt se. Ja, men der røg min pickaxe væk. Hvor har vi mine træer? Der har vi dem der. Dine træer. Det værste, jeg kan faktisk komme i tanke om en anden ting, vi godt kunne gøre.
Hvad kunne vi også gøre? Vi kan faktisk godt få vand. Det burde vand. Vi godt kunne få. Der kommer nogle gange is jo. Og is, det burde vi jo kunne smelte. Åh, jeg har det, den der. Jeg tænker stadig lære af guld. Åh, nej. Åh, så skal jeg lige lave en... Du skal have en ordentlig pickaxe, så. Vi har stadig lidt jern. Der er jerne. Åh, hvad kan vi bruge guldet til, Siska? Hvad skal vi bruge det til? Jeg aner det ikke. Jeg kan lige den der ko, der bare bliver ved med at gå rundt, bare ud over det hele. Du dumme ko. Det er Henrik. Henrik? Han hedder Henrik. Henrik bliver ved med at gå rundt i vores arbejdsplads. I vores workplace. Ja, den hedder Henrik. Det er Henrik. Okay. Yes. Hvad med sådan en stonecutter? Hvornår, det kan jeg sikkert huske, man laver den. Fordi så kunne vi jo lave sådan en painting. Ej, jeg kan stadig ikke helt beslutte mig for, om keysene, når de ligger fint sådan der, som de gør. Der er bare så meget mellemrum-ish. Jeg kan ikke helt beslutte mig for det. Det er lidt svært at tage stilling til. Hvad er det? Ad, hvad? What? Er det sådan nogle æren, eller hvad var det? Nå, det er foxes. Nej, det er snerev. Wow, den blev lige smadret, men den dræbte så også kylling. Jo, er der stød nu? Hvorfor gør du sådan noget, Det var ikke mig, der gjorde det. Hvorfor gør du sådan noget? Det var ikke mig. Siske gør altid sådan noget. Nej, du gør sådan noget. Jeg har spist mushroom stew, Sisk. Jeg har spist dig tyk i mushroom stew. Må du spise mig tyk i mushroom stew? Det lyder da ikke særlig godt. Kan jeg så stole på dig? Ja. Okay. Endnu en! Åh, hvor de søde! Hey, de har et eller andet i munden, har de ikke det? Faldt den lige. Svis, det så jeg godt! Accidents, they happen. It was just an happy accident. Yes, accidents, the happy, you It know. Det var en accident, happiness. Se, ej, hvor fint. Nej. Ej. Mange blokker, vi snart smadret. Ho. Så passer vi lige på. Skal vi lige dræbe? Mange tak. Du fik den. Good job. Har du egentlig mere dirt? Vi har faktisk fået en del mere. Vil du gerne give mig noget af det? Skal vi lige udvide lidt? Tør vi ødelægge der, hvor der er cobblestone der? Lige under? Ja. Bare så vi kan fylde det ud med dirt, så det kunne blive flot. Tør vi det? Vi kommer til at miste. Nå, det falder ned. Ja, det der. Det er nemlig, kan du se, det er is, ikke? Ja. Hvad hvis nu vi prøver at du ved, få det brændt rundt om? Vi har flinten stil. Jeg har ikke det. Vi har flint herover. Fordi, hvis vi gør det... Tror du så, vi kan få vand? Ja, det er det, jeg tænker. Jeg ved ikke, om det er så logisk, som du tænker, Sisk. Det er elementært, min kære Plam. Det er elementært. Det burde kunne smelte, hvem mindre det er den der type is, der ikke kan smelte. Det værste har vi ikke været igennem begge is, for jeg synes også, jeg har set noget andet is. Jeg stiller kom lige ovne her. Kom nu. It doesn't work. Smelt nu, is. Kom nu. Smelt. Is, you gotta melt. Melt, lille is. Jeg kunne godt bruge isen. We need you. Vi bryder lige i. Robin Sams bryder isen. Ja, vi bryder isen. Det er det, vi gør. Ja. Robin Sams er altid med til at bryde isen. Noget siger mig, det der ikke kommer til. Noget siger mig, jeg er enig. Jeg tror ikke rigtig, det virker på den måde. Ej, vi kunne bare virkelig godt bruge vandet. Vi kunne bare ekstremt godt bruge det vand, der man kan få. Like, meget gerne. Like, be om. Like, and subscribe. Like and subscribe. Oh yeah. Like. Like. Hey, du har masser af jern her. Har jeg det? Sådan her. Oh ja, vi har en del jern endnu. Oh yeah. Så har vi også noget guld også. Og vi har bone meal. Oh ja. Vi har bonus meal. Vi skal bygge et lille sødt hus. Ja, jeg er bare sådan, hvor bygger vi det hen? Vi er bare en stor, fed klods nu. Kan vi på nogen anden måde få det her til det? Hvad hvis nu jeg laver nogle torches? Og sætter... Jeg tror, hun prøver at sige noget til dig. Hvad siger den? Det er lame, det du laver, Robin. Det kommer aldrig til at virke. Hvad? Den var sur. Den er sur på dig? Den var sur på dig. Ved du, den var ikke sur på mig. Hvorfor er den sur på mig? Hvad har jeg gjort? Det ved jeg ikke, hvad der skete.
Nu gjorde jeg ikke noget, jeg har ikke slået den. Mushroom stew. Var det nice, det bare så like instant. Det er nice, bare unlimited mushroom stew. That's okay. Delicious. Jeg tror ikke rigtig, vi skal regne med, at det der det kommer til at smelte. Det kunne også bare være nice, hvis man gør det med en pickaxe, ikke? Jo. Jeg havde altså lige håbet på, at vi kunne få det, så vi kunne få noget, bare noget vand. Hey, en polarbjørn! Hej! Nå, jeg får stuffet bjørn! Jeg får Thomas, the polar bear. Er det Thomas? Ja. Altid Thomas. Nej, jeg er virkelig bange for, at den begynder at blive smadret lige pludselig. Altså, hvis du nu lader den være i fred, så lader den også dig være i fred. Er det ikke sådan, bjørnementalitet er? Og hvis den prøver at angribe dig, så bare spille død, fordi så tror den, du er død. Ja. Og bjørne har ikke lyst til at smadre noget, der er dødt. Fordi det er dumt som en dør. Jeg synes, du ved godt, bjørn kan høre dig, ikke? Nej, det kan den ikke. Det kan den. En til bjørn. Hold op, mand. No, hvor cute. Ej, kan vi ikke få en bjørnefarm? En bjørnefælde. Ikke en bjørnefælde, en bjørnefarm. Jeg synes, du skal have en bjørnefælde. Du skal have en bjørnefælde. Flere snebolde. Hvad skal vi bruge alle de snebolde til? Vi har sygt mange snebolde. Vent. Kan man. Kan vi... Altså, sne kan lave til sneblok, ikke? Mhm. Kan man lave sneblokene om til noget? Og man kan lave sneblokene om til vand. Det er spørgsmålet. Hvis nu vi har masser af sneblokke... Nej, det bliver ikke til is. Åh, man. Bare hvis vi kunne have gjort et eller andet med det, så vi kunne bruge snitbolden til at lave et eller andet specielt. Hold op, vi får godt nok udvidet det her. Tid til at udvide. Hey, det kunne også være rart, hvis vi kunne gøre noget med dem, fordi... Jeg kan godt vide, hvor højt op vi egentlig er, fordi jeg kan se månen eller solen gå nedenunder. 61 blokke. Sisk, jeg snakker centimeter. Okay, så er det 6.100 centimeter. Ja, okay. I see. Og du får virkelig mange... Wow! Hvad? Den smadrer os ting! Hvad? Den smadrer alt! Kan vi få dem ned? Ned med... Og hunden også ond. Det er fordi, du har smadret. Det er fordi, du ramte den. Ej, det er løgn. Er den væk nu? Er det væk nu det hele? Hvor meget mistede du? Ikke så slemt igen. Jeg har måske nogle af dine ting, faktisk. Ja, det er godt. Måske. Okay, den havde jeg ikke lige forventet. Det der, det var... Det var uhyggeligt. Det værste der. Kommer der ikke til at være flere og sådan noget der? Åh nej, der kommer flere jumpscare. Jeg håber ikke, der kommer flere jumpscare. Det der, det var spook. Har du den der økse, jeg har brugt? Der ligger i den kiste, ja. Min pickaxe. Der var en... hvad nu det hedder? Der var en... det var en chokolade, ikke? Chokoladepickaxe, ja. Den er ikke brugbar. Skal du diskriminere? Ja, fordi det, jeg skal jo bruge en, der kan bruges. Altså, jeg har en stone pickaxe, hvis du gerne vil have den. Så hvor er alt dirtet henne? Jeg har placeret noget dirt. Hvorhenne? Derovre. Yes! Altså, der er noget mere dirt her, hvis du vil have det. Høj, vi kigger. Hvorfor så du og hikker der, mand? Hvad... Jeg har ikke engang spist noget. Ja, og du sidder bare og hækker. Hækker, dækker. Okay, sådan her, så får vi... Nu miner jeg det her. Go mine it, boy! I believe in you, boy! Hold op, du godt nok meget dirt. Hvor beskidt er du lige? Så meget dirt havde det heller, ikke? Du har været 30! Oh my god, vi har alle de her tilskuere her, mand. No, hvor de sidder, hvor siges bjørnetilskuer. Det står hver eneste gang, at miner noget, så siger de De var sådan helt, det er ikke godt nok. Det er ikke godt nok. Det er lidt sygt. Det er sejt, vi har fået bjørne med os. Sådan der. Er den der færdig? Nej, var den ikke det? What? Den er fin. Det var noget af det der korn her, jeg tror ikke, den var done. Nå. Jeg tror, den havde, som var done. Apparently not. Okay, vi har masser af frø, og vi har alt det andet, og vi har gravel, og alt sådan nogle ting. Nice. Jeg har også udvidet meget det her sted her, faktisk.
Det lyder godt, så vi har noget mere plads at gå på. Ja, det kunne være rart, men er der bare mere plads at placere ting på? Det er nok mere det. Vi burde også egentlig have et hus. Det ville være oplagt, hvis huset lå i det her område, hvor der er træ. Havde du taget de sten der, som der blev smeltet? Ja, det har du. Kan jeg se. Ja, det har jeg. Ja, du ved godt, du er slet, fordi du bare har smadret blokken og bare ved at sidde der ikke lol. Ups, den gik i stykker der. Ja, lige præcis. Du har så meget været planlagt, det kan jeg godt se. Dark oak sapling og to jern. Nice. Fik jeg en... Det lyder godt. Vi skal bare have... CD forbudte ord. Nej, har... Dark oak sapling. Har du noget... Dark oak sapling. Har du noget... jern? Okay, du har noget jern her. Okay, du har... Noget hjerne. Ja, hjerne? Ej, det forventer jeg ikke, du har. Hey. Why you do this to me? Jeg kan lide ved mig, isbjørn. Den sidder ikke og laver lyd ved mig. Ved mig viser den bare nummes, mens jeg slår de her. Ja, den er sådan like, hey, slå mig. Den er bare sådan, hey. Slå mig, så jeg har en undskyldning til, hvorfor jeg slår dig ihjel bagefter. Ja. Kom her, lille skelet. Nice. Så er det lige der surprise attack, jeg lavede. Ja, den blev lige wrecked, gjorde den. Yes. Ej, isbjørn er faktisk lidt sød. Isbjørn, gider I godt lade være med at stå og snifte til blokken? Det er en blok. Det lugter ikke godt, det er en blok. De er vildt søde. Yeet. Hold op, du får mange ting. Flere af de der søde ræve. Jeg kan virkelig godt lide dem. Jeg tror, den dør nu. Jeg tror ikke, isbjørnene kan lide dem. Så det her, det er Animal Planet Life. Ja, det er Animal Planet. Det bare... angriber den. Hey, det er dejligt. Nu kan vi stå herovre igen. Flere ben. Jeg kan lige bare spawne, like, hvad har den overhovedet gjort dem? Der sagde I bare, yeet, farvel. Og så var det bare sådan, nej, du kan så, nej. Hej, ny uld. Nå, den kigger på en sjov. Du må gerne rykke dig, så jeg ikke smadrer dig. Var det ikke en anden type is, det der? Jamen, jeg var også ligesom, var det ikke lidt mørkere blå? Jo, det ligner det faktisk. Did you just kill it? Jeg synes faktisk, det var en anden blå. Det siger du ikke. Hold op, hvor der er meget dirt her. Og det er dejligt, så kan vi virkelig få udvidet meget. Jeg synes, det er sjovt, at der ikke er nogen creeper, der spawner længe. Igen! Skal vi se, vi kan lave surprise? Nice, tak. Nå, okay, jeg vil lave surprise attack. Det var nice ulv, men lige kom der lige gav den nogle tæsk. Okay, så vi har... Hold på, har vi meget sne. Ja, det siger du ikke også, hvis du kigger udenfor. Ja, der er meget lige nu. Der er meget sne. Så sneblokke. Så er der sneblokke. Og det, noget mere kul. Vi har en bue, der er lidt smadret. Bue! You got the boy! You doesn't get the bue, you get the boy! Der er faktisk ikke ret meget sådan, jern. Sådan jernår har vi faktisk ikke fået mere af længe. Okay. Og det skal faktisk smadre med en, oh my god, sneblok. Hvad skal vi bruge alt det sne til? Jeg forstår det ikke. Like, skal vi lave en snefort eller sådan? Og skal vi bygge en snemand? Nej, der er to af de der. Skal de bare dø? De skal bare dø mere. Også dig. Du kan også dø med dig. Så, jeg nåede lige præcis at få tingene. Lækkert. Og så fik jeg også... gange for lang afsnit, så ligner det mushroom, når de har sådan en julehue på. Er det ikke en anden... Nej, det... De er mere mørke, dem der. Det var også den, du slog sidst, hvor du var i tvivl. Nej, det var det ikke. Var det ikke det? Det var den samme farve. Det var en anden farve. Nej, det var ikke. Den var lysere. Er du sikker? Den var lidt mere saturated. Den var lidt dybere og blå. Var den det? Ja, jeg tror faktisk, den blev til vand, da man smadrede den. Nå! Hvem er den? Den mørke. Det er ikke rigtig til at finde ud af. Endnu en! Jeg kan lide altid, hver gang jeg begynder at slå på dem, så gider kommer de frem. Gider du gå med dig, lille grimmer, Jan? Jeg ved ikke, vi gider have sneen. Gider vi det? Kan vi få noget andet end sne? Vældig, kan man... Nej, man kan ikke rigtigt. Man kan jo ikke smelte det i ovnen. Smelte sne i ovnen? Ja, det kunne da godt være, at man kunne smelte det i ovnen eller sådan noget. Det var faktisk ikke en dårlig idé, hvis man skulle have sådan noget. Gider vi have mere sne? Har vi ikke masser allerede? Kan vi få noget andet end sne? Jamen, det var mere det der med, om vi skal gider at samle det op. Fordi så skal vi jo skifte over til... Okay, det er da ikke den. Han lignede heller ikke det andet, var så... Nå, isbjørn sad fast! Træet er spawnet ind i den. Åh,
modstand. Ja, se, det er du selv udenom, Isbjørn. Okay, nålet. Den er bare sådan, like, ej, du er en give. Okay, det her, det ser mørkt ud. Vi gør lige en ting, vi sætter lige noget... Jeg havde også bare noget ting, bare spawner over en. Kender ikke også bare det der ude jeg for jeg kender en? Ikke det der, men man går ud i skoven, ikke? Og lige pludselig, så er der bare et træ, der sidder fast inde i en. Det er altså virkelig træls, når det sker. Og det er bare så svært at få det af, for det sidder bare fast i tøjet på en. Stakkels Isbjørn. Ja, det må jeg sige. Var det den? Nej, jeg synes, alle sammen ligner det samme, så... Men der er nemlig to forskellige typer is. Det ved jeg nemlig godt, der er, men... Der er den is, der ikke kan smelte, og så er den is, der kan smelte. Prøv at se, man har lavet is, der ikke kan smelte. Vi fik en isblok. Var det godt? Ja, fordi det er en normal isblok. Så vi kan få vand nu? Upgrade! Upgrade! Vent. Okay. Panik! Gør det snart. Panik! Jeg spiser en gulerod! Sådan der. Det der! Ja, det der is! Det der! Det kan smelte! Kan vi nå at få det? Hvordan smelter det? Kan ikke huske, om man skal smadre det med hånden, eller om man skal lade det smelte. Jeg kan ikke huske det. Hvordan skal vi... Hvad hvis vi kommer til at ødelægge det? Det? Det er vores eneste is! It's our only hope. Hey, det er vand! Det er vand! Vi fik vandsisk. Ocean. Ej, lad være. Please, kom ikke og sige... At vi bare får vand nu. Som skrald. Please, no. Ikke gør det her mod os. Nu har vi vand. Ikke gør det her mod os, Minecraft. Hvis det her er, at vi nu bare får vand, ikke? Så græder jeg lidt. Så er det bare sådan lidt... Åh, vi har endelig fået vand. Ej, hvor dejligt vand. Ej, det håber jeg ikke. Skal jeg lige prøve at se? Lad mig lige prøve at se. Okay, det giver bare masser og masser af sand. Det er nice med sand. Åh, de der blokke. De er fancy. Okay, vi får masser af sand til gengæld. Vi får også de... Hvad kan vi overhovedet bruge de der blokke til? Er det ikke bare dekoration? Ja, dekoration, I guess. Og mere guld og noget kul. Vi får regnbuefarver. Hvad end det der var? Skal vi måske også tænke at bygge os hus? Nå, det er koraller! Nå, hej! Og prøv at se, hvordan deres hænder, de bare sådan... Hvor er så? Diamant! Nice! Diamonds! Hvor lækkert! Vi fik diamanter! Vi fik skildpadder! Diamant! Ja, da! Du er ved at dø. Det er ikke så godt, du er her, når du kan trække vejret. Stakkels blæksprutte. Stakkels Thaddeus. Den blækker, Siske, når man slår den. Den blækker. Føj. Siske, jeg synes, vi skal til at bygge vores hus. Ja, det synes jeg faktisk også, vi skal. Hvor bygger vi det henne? Det ved jeg ikke. Ude blandt alt det der træ, der vi har derude, eller sådan noget. Ude i det blå. Vi skal i hvert fald godt have et hus. Det kunne være dig. Igen, dø med dig. Du er ikke velkommen her. Det var en ny en faktisk. Det er dem der, de der druknede zombier. Det er zombier, der er druknede? Ja. Jeg synes, det lyder så fyldt med tanker over druknede. Nu har vi glas og alt muligt. Okay. Hvad nu, hvis vi tager noget af det der granit og sådan noget der, og så laver det om? Det der er granat. Nej, ikke granat. Yes. Du vil lave granat, Siske. Vi kan lave smooth granit. Smoothie granit. Yeah! Nu skal du se. Du vil lave en smoothie med granit. Føj. Okay, hvad hvis vi herovre ved vores hus er? Hvad er det, hvis det her, det er kanterne? Cute. Og hvad skal så selve midtersiden være? Skal det være træ? Ja, sådan et hyggeligt træhus kunne egentlig være meget hyggeligt. Hvad farve? Skal det bare være sådan normalt lystræ? Altså, jeg kan godt lide lystræ. Jeg er lidt fan af det lyse, rustikke design. Vi skal have lyst og rustikke. Så skal vi godt lave det med dem her? Eller, vi kunne faktisk... Gulvet derinde, hvad skal det være for et gulv? Måske sådan... Jeg kan godt lide det gulv, vi har nu. Skal det bare være det gulv derinde? Mm-hmm. Det kan godt være smoothstone eller sådan noget. Og det kan vi også godt. Hvad med det der prismarine brick? Nej, det ville se lidt fjollet ud, vel ikke? Ja, måske lidt mærkeligt som gulv. Sådan normalt der, ja.
Den der bad boy. Okay, hvis nu gør sådan her. Hvordan er man laver smooth stone? Skal vi bruge en furnace? Stone. Sten. Stone cutter. Oh, det er normalt sten og det der. Okay. Den kan vi lige lave. Så kan vi nemlig lige lave nogle lidt pænere dekorationsblokke. Så får jeg spise nogle vandmeloner. Sådan der. Delicious. Den ser så farlig ud, den der maskine. Okay, det er stone brick. Nå, er det ikke noget med, at man smelter det endnu en gang? Nå, er det rigtigt? Så man smelter det to gange, så bliver det smooth stone. Det er rigtig big brain i dag, hva' så? Skal du en stor hjerne? Jamen, det er jeg nemlig. Vi har i hvert fald masser af klisters. Ja, så får vi smooth stone, og så kan vi lave smooth stone slaps. Åh, præcis, skal jeg have det set? Hvor så? Men... pænt! Har du set, at isbjørn og skildpadderne, de snakker sammen? Har du set, hvor mange træer vi har? Men isbjørn og skildpadderne, de er venner. Den er bare sådan ikke... jeg er en isbjørn. Jeg er stor og gammel. Jeg er stor og dum. En sød en cute. Okay, men så kan vi bruge den her. Ja, prøv at se der. Er det ikke nice som indersiden? Jo. Okay, skal den være 7 bred i vores hus, eller sådan noget? Ja, 7 bred. Ellers er der ikke plads derinde. Så bliver det i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Og så, så kunne man måske også... Ja, jeg tænker også lige. Så, vi dekorerer. Ja, dekorerer! Så vi lægger dem her ude i siderne. Mm-hmm. Det er kanterne af huset. Sådan der. Vi får sådan en rigtig formel indgang. Ja. Nu skal du se. Hvor cute. Og så det her. Det er selve plankerne. Se. Men er det her så vores... Nå, det var større til indgangen. Hvorfor har vi ikke to døre til indgangen? Så er der sådan lidt mere en port. Altså, vi kan da godt lave en dobbelt. Jeg tænker sådan... Jeg synes, det er fancy med sådan en dobbeltdør. Og så skal vi lige gøre huset en større, vel? For så bliver det sådan lidt asymmetrisk. Ja, det er nok en god idé. Men jeg tænker helt klart, at en dobbeltdør vil være rigtig flot her. Så jeg kan godt lide den indgang, dog. Og så kan vi gøre sådan her. Skulle det så måske være... Jeg kan fornemme, at du begynder at få meget inspiration. Hvad med taget? Skal det ikke være måske lidt mørkt i det? Jo, hvad tænker du, taget kunne være? Det kunne være diorite. Må jeg se, hvordan det ser ud? It is me diorite. It is me dio! Hvis nu det er de her blokke. Taget. Er det ikke lidt fjollet, at vi begynder at få rød nuance, brun nuance og lige pludselig også hvid nuance? Okay, hvad farve vil du så gerne have, taget skal være? Hvad hvis det var dark oak? Det kunne det godt være, jeg mener. Eller den der spruce, spruce oak ting. Det kan godt være dark oak. Det. Spruce! Nej, dark, det er helt fint. Den her. Jeg tror, det er bedre. Så holder vi også lidt det der rustikke design der. Og så her, der kan vi lige have nogle vinduer. Hvad med døren? Hvad er det, hvis vi ikke havde nogle... Jeg tænker også en trædør. Hvad så, vi skal lige smadre de her træer her, fordi der er alt for mange. På ting, at man faktisk sidder og klager over, at der er for mange træer, og i virkeligheden, der sidder folk altid sådan, nej, der er for lidt træer. Nej, vi skal plante flere træer, fordi verden er ved at gå under på grund af træmangel. For hver gang, at I køber noget, så gror man et træ. Nej, det skal du ikke sige. Nej, det er ikke også. Lige pludselig, så tror folk, vi gør det. No. Det bliver meget arbejde at have liv i haven. Ja, jeg skal ikke have så mange træer stående ude i haven. Det så har jeg jo ikke engang. Jeg tror heller ikke, vi må plante en skov i vores have. Det tror jeg heller ikke helt, vi må. Men vi kunne nok godt nok få meget træ. Hold op, mand. Det lidt måske lidt for meget træ, faktisk. Man kan ikke få for meget siske. Det kan man godt. Det her skal nok blive rigtig, rigtig fint. Man kan godt få for meget træ. Nej. Det kan man godt. Nu er du fjollet. Du er for meget træ. Den her mushroom bliver bare ved med at sidde og gå rundt over det hele. Den har seriøst bare været overalt. Hele dagen. Sådan der. Nice. Har vi mere dark oak? Vi har ikke så meget dark oak. Fordi det har vi faktisk ikke... Jeg sagde spruce. Nej, dark oak. Spruce. Dark oak er pænere. Spruce. Du er spruce. Okay, så dark oak. Jeg mener også, det er dark oak, der har de seje døre. Ja, er det dem, der har de seje døre? Dem her. Vi ser, hvor seje de er.
Så det ligner en dør til et soveværelse, ikke til en indgang. Hvad skal det så være for en dør, Mrs. Jeg er så perfekt? Det bliver så mad. What? Hvordan vil du så gerne have, døren skal være? Er det fint nok, synes vi beholder det? Nej. Jo. Nej, jeg river det ned. Nej. Det ligner en eller anden dungeon. Ja, okay, det er faktisk ikke særlig pæn. Det ligner en dungeon, det der. Ja, det er indgang til en dungeon. Det skal vi nok ikke have. Okay, så holder til de andre døre. Nej. Nej, jeg finder nogle andre. Nu skal du lige være sød. Okay, okay. Jeg kan godt lide, hvordan man faktisk får sådan tre døre. Hvad med den her? Well, den ligner lidt mere en indgang. Den ligner indgangen til toilet. Svensk, hvor mange indgang til toiletter har vinduer i dørene? Det ligner overhovedet ikke en indgang til toilet. Alle har... Har du vinduer i dit toilet? Nej. Nej, exakt. Hvad har du egentlig gjort af sandet? Jeg smelter det. Åh, perfekt. Du er nemlig lige præcis det, jeg ventede på. Yes. Lol, nice. Beautiful. Skal det måske være en højere? Ja, så vi har lidt større vinduer. Det kunne være godt. Nej. Ej, hvor bliver det mega fyldig. Vi er mega gode til at overleve på kun én blok. Nej, nu er det så ikke én blok. Nu er det... Ej, det er kun én blok. Okay, det er stadig kun én blok. Skal du lige vise ud. Det andet, det kan vi slet ikke gøre for. Det er kommet. Det er bare et tilfælde. Se, sådan her. Nå, hvor fint. Og så kan man gøre det her. Der. Så kan vi lige... Lave sådan nogle... Ej, ja! Hvor er du god! Ja, selvfølgelig. Hvor er du god, sød! Selvfølgelig er det. Det var altså, hvis vi skulle sådan... Man kunne også godt sådan gøre sådan, at der også var sådan to vinduer oppe i toppen her. Det plejer man også normalt at have. Sådan heroppe. Og så har sådan to vinduer. Så har vi sådan en bad boy der. Og... En bad boy der. Se, sådan. Look at this! Cute! This! Ja, hvor du går, sød! Wow, det ser vildt godt ud! Wow, vi har pyntet huset! Wow, vi har pyntet vores hus! Der er så bare, det er så bare kun forsiden af huset lige nu. og så når man går ind... Det er sådan en rigtig prank-hus. Velkommen til mit hus. Velkommen til mit house-tur. I dag skal vi falde ned. Jeg vil anbefale dig, at du løber, når du kommer ind i huset. Det er slet ikke en prank, det her. Det er jo også det prank-broder. Vi laver en prank-broder. Big broder. Sådan der. Vi har en diamond også. Ulala. Okay, det er begyndt at blive rigtig godt der. Jeg har en god mavefornemmelse. Ja. Min mavefornemmelse plejer ikke altid at være ret legit, men... Din mavefornemmelse, din... Den mavefornemmelse plejer også at få en gang imellem. Ej, hvad? Disgusting. Du er disgusting. Burde man ikke have de der, hvad nu det hedder, indgang, du ved, til vinduer? Man plejer til at lave de der vindues-klapper til. Ja. Kan man ikke have det også? Det ved jeg faktisk ikke, om vi kan. Eller vil det måske, jeg ved ikke, om det vil se for tacky ud. Jeg tror faktisk godt, vi kunne lave sådan nogen, hvis man gør, hvis man laver en skusser. Jeg ved ikke, om det vil se for tacky ud. Ej, hvor du klammer. Det var lige min ris i kimchi, hvor vi sagde. Ja. Okay, så skal jeg have dem over det hele. Det værste plejer man altså at have dem sådan der. Jamen, kan ikke gå fra side til side? Det kan man ikke. Kan man ikke sætte dem fra side til side? Det mener jeg ikke, man kan. Man skal nok ikke have dem på de øverste, så skal de kun være på de nederste. Ja, det ser lidt fjollet ud med de øverste. De nederste kan jeg måske gå med. Du ser fjollet ud på de nederste. Nej, jeg ved ikke helt, om det ser helt rigtigt ud. Jeg tror, det er ikke lige helt det, jeg forestiller mig. Jeg fjerner lige det, du har brugt tid på, Siske. Wow, tak. Du er sød. Selvfølgelig er det, jeg er Sami. Er jeg ikke det? Jo, du er Sami, det ved jeg godt, du er. Nej, så! Prøv det så. Ej, ja, sådan der. Ulala. Jeg ved ikke, om det ser lidt for tacky ud med vinduerne. Jeg tror, huset skulle være større, hvis man skulle have de der klapper for vinduerne. Jeg ved ikke, om jeg synes, de ser lidt for voldsomme ud. Der skulle nok have været mellemrum mellem døren og vinduerne, for det vil sige sådan godt ud. Så jeg tror, jeg fjerner dem igen. Undskyld.
Det undskyld. Nå, kan du fjerne mig selv? Sådan der. Heldigvis er vi kun 4. Hvis man lige gør sådan her. Kan det ikke blive pænere, hvis man tager nogle af dem her? Jeg glæder mig også til at få et varmt bad snart. Ja. Ved I, hvor hårdt det er at leve uden varmt vand? I en hel måned, hvor der sneer. Sådan her. Er det pænt, det der? Jeg ved ikke, om det lukker vinduet lidt meget af. Det kan godt være, det er måske lidt for meget. Jeg tænker, det måske er lidt meget, for jeg kunne faktisk godt lide det før. Så er det bare sådan her? Og du skal lige have fjernet en tak her. Det kunne faktisk også være... Og du tænker på at tilføje det hele vejen. Det er flot. Jeg tror, det er flot oppe i toppen, men det nederste kan måske blive lidt meget... Jeg synes faktisk, det er ret fint, det der. Det ser da meget godt ud. Lad os holde os til det, så. Lad os holde os til det. Ah, I see what you are doing. Hvad er det, jeg gør? Du vil tilføje mere af det der dark noget. Til sådan at stik... Oh, man kan faktisk også gøre det der. Ja. Oh, cute. Det er en flot indgang. Lad mig lige åbne op og se. Nå, ja, det er rigtigt. Vi har jo ikke noget. Det ser det specielt ud. Det ser godt ud, der. Det ser godt ud. Jeg er fan af vores indgang. Nu mangler vi bare et hus. Ja, nu mangler vi bare et hus. Det er ligesom, når man sådan, du ved, skriver i, du ved, når man skal tage en fin bogstaver, så er det kun det første bogstav i et ord, der er flot, og så er resten bare poop. Det er basically det, vi har lavet. Okay, kan man... Det er faktisk en ret fancy indgang. Kan man ligesom gøre sådan noget? Kan man ikke... Nej, skal ikke gøre sådan der. Ja, det ser lidt fjollet ud. Nu er du fjollet, Siske. Ej, jeg synes allerede, den er flot, men jeg tror ikke, du behøver at arbejde videre på indgangen her, søde. Skal vi måske arbejde på at så bygge videre på huset i næste omgang? Men søde, prøv lige at se, hvor fint det er blevet. Ja, men søs, når man åbner op for døren, så falder vi ned. Ja, men det er jo sådan, det er, ikke? Altså, sådan er livet, altså. Altså, har du nogensinde været... Det er fyldt med overraskelser. Har du nogensinde været på en byggeplads? Der dør folk regelmæssigt. Ja. Har du været på en byggeplads? Nej. det har jeg ikke. Nå. Ikke hvad jeg husker i hvert fald. Jeg har selv fået en lille bitte smule af det der fine gulv der, du har lavet. Det ligner sådan rigtig køkkengulv, synes jeg. Ja. Der er sådan lidt køkkengulv. Hvorfor har du lavet en hel blok af det? Hvorfor har du ikke lavet dem til slaps? Nå ja. Det er ikke tænkt over. Så får man nemlig to blokke ud af en. Ja, det er sandt. Skærer man bare lige over, så er det sådan, så er der ekstra. Så skærer man lige over i to, så siger det i snit. Så er der bare lige ekstra på madpakken, du. Jeg håber ikke, du spiser sten til madpakken. Prøv at se, hvor fint det er indenfra. Hvor er det et flot hus, vi har. Velkommen til vores house-tour. Ja, velkommen til vores house-tour. Ja. Det er meget flot her foran, men det kræver stadig lige lidt arbejde, okay? Ja, det kræver nok lidt kærlighed, det der sted, og det må vi nok indrømme. Men det kan være, at vi giver det lidt mere kærlighed i næste episode, folkens. Det tror jeg også. Så vi vil bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye-bye!